husker mig. Sten, hold! Jo, tak. En strømkrank! Det er som et så lidt. Verden er lille, og skilles er livets vej. Kan man ved? Hold! De bliver altså soldat. Givet! Ja, og ved I hvad? Præsenterer! Det er jeg ikke spor ked af. Kan man ved? Hold! Jamen, det bliver de. En strømkrank! Hej, strømkrank! Lad os hele. 13! Kom herhen! 613. Nu må de snart lære det. Ding! Rejs!